tee off on det nordiske Quidditch nationalstadion, hvor dansk kamp er mellem det nordiske hold og USA. Over til dig, Jacqueline. Der er meget is her i det nordiske holds nationalstadion. Jeg elsker alt ved viset. Dagens kamp vil blive dømt af Dietrich, Frenzen. Så er vi startet. Lars Andersen, Peter Hansen. Hansen, Olaf Andersen, han smider den, og Gustafsson.